Hvordan ser grafen for en logistisk funktion ud? Jo, den ser sådan ud. Den nærmer sig her ved x-aksen. Kører langs x-aksen, og så pludselig så har den en op, og så fortsætter den næsten lige ud. Jeg har prøvet at illustrere, at den nærmest går lige, men den går ikke lige. Den nærmer sig at være en asymptole. Det vil sige, at den er aldrig lige, men den stiger lige så stille. Men den rammer aldrig det at være lige. Funktionen, forskriften for sådan en funktion, det er m over 1 plus k gange e i minus alfa gange x. Det er funktionen. M, det er den øvre grænse af den. Det vil sige, det er den der. Det er M, der bestemmer, hvor højt den går op. K er integration. Konstanten. Og alfa, det er udbredelseshastigheden. Fælles for de her, alle disse tre, det er, at det skal være et positivt, reelt tal. De må aldrig blive negative, og en logistisk funktion bliver heller aldrig negativ.